Hey. Hey. Vi er i Nepal. Ja. For at købe t-shirts til vores projekt. Starter her. Projektet starter her. Og nu har vi lige fået en masse penge. Så skal jeg købe t-shirts. 100 hvide t-shirts. Du holder bare der ikke. Jeg skal ikke trykke på noget. Nej. आना है यहाँ पे और नहीं आती We come to pick up the t-shirts. Have it outside? Ah, okay. De er vel ikke så godt. Yeah. Is it the right size? Yes. Det var bare lige penge. Det er de her t-shirts. Den tæller ikke eller noget. Den tager rundt. Hvad skal der trykkes på nu? Det kan være 100 hvide t-shirts. Done, John. Det er nemt. Whoop, whoop. Så er vi styr på t-shirts. Styr på det. Hvor meget har vi betalt for dem? Det ved jeg ikke. 225 gange 100. Det er rimelig meget. Rimelig meget. 15 kroner eller sådan noget dansk per stykke. Så Awesomeness. Søg skutter.